Hallo, bro. Ja, hallo, hallo, hallo. Skal jeg komme ned og hente dig, bro? Ja tak, ja tak. Hallo? Ja, hallo. Nå, nu kan jeg høre dig. Ja, meget bedre. Den der bil, der kun er en din bil, du har, ikke? Hvad? Den der bil, du har. Den, som der kun er en i byen, du har, det er dig. Nå, ja. Ja, jeg har fået penge. Vil du gerne sælge? Det kommer an på, hvad du vil give. Hvad er lyden på? Jamen altså, jeg har købt den for 7,3. Ja, okay. Hvor hurtig er den? Den kører 300. Ja, okay. Er den god i opstart? Jeg kører den lige nu. Ja, for helvede. Ja, kan du komme til Pilito Bay? Jamen, jeg skal lige snakke med en kammerat hernede ved Midtby. Ja, okay. Hvor meget vil du give? Jeg ved ikke. Jeg har været 5 mil lige nu. Ja, okay. Jeg ved ikke, om det er nok. Det tror jeg sgu ikke. Jeg er ikke engang overbevist om, at jeg vil sælge den. Nå, okay. Men det kan jeg lige tænke over. Hvis jeg ikke. Hey. Give me a ride. Det skal jeg nok. We go to the nearest weapon shop and buy an ox. Buy an ox? Buy an ox. Okay. Jeg hørte om Bayern München. Nå, okay. Men ikke buy an ox. Hvad fanden det? Lås din bil. Så dedikeret, at han vælger at skubbe til mig, bare for at tjekke, om Vincent den er. Nå. Nå, det var derfor, han skulle herinde. Ja. Men bro? Ja, bro. Kan vi ikke lige køre hen til garagen? Jo. Kan du ikke tage en bil, fordi alle mine biler, de er kraftedeme fyldt med lort? Alle mine biler, de er gået i seng. Alle mine biler, de er gået i seng. Ja, så kører vi bare i min lækre, delicious car. Ja, hvad er det for en, den der Batmobil? Jep, men du kører. Ja, tak. Skulle det være en anden? Der er en, der har spurgt om, at han må købe den der for 5 millioner. Min? Nej, den jeg kørte i. Nå. Og du har fået omblokeret den. Ja, ja. Det er en spyflue. Nej. Det er Batmobilen. Kan du ikke lige sætte den der GPS, fordi jeg har svært ved at finde rundt. Og den kører sgu da meget godt. Den ja, men du må gerne købe den for 10 millioner. Den har sindssyg acceleration. Ja, det er første gang, jeg kører i den nu. What? Men jeg kan bare ikke lide taget. Det er det problem, det er. Jeg kan ikke lide, der kommer den der sådan... Air vortex. Den der finde. Nå jo, bagved. Eller, ja, den der det, der er optaget. Rygfinde. Rygsøjle. Ja, nemlig. Hey, Carlo, hvad så? Hvad så? Jeg kan smide 2 mil lige nu her over en, en MK oveni. Ej, nej, ellers tak. Jeg har det ikke så godt med de der pistoler. Okay. Jeg har en Deagle. For jeg vil sgu gerne have den, man. Hvilken vil du helst sælge? Den der eller Crotty? Den der... Vælge en. Den der Unique. Og den, du vil helst sælge? Ja, det tror jeg. Okay, den der Crotty, hvor meget kører den? Den kører 340. 350, deromkring. Er den hurtig opstart? Ja, det er den. Ja, okay, den kører lidt samme style som Centurion. Okay, men Centurion er den... Hvor meget koster en Centurion? Det koster 7,5. Ja, okay. Har du en Centurion? Ja. Du har mange biler, man. Jeg har lige solgt den der Neo. Jeg har kun en, hvad hedder det, Suchan. Bare normal Suchan. Du er ikke så glad for pistoler, vel? Nej, nemlig. Okay, men jeg har 3 mil lige nu. Jeg ved ikke, kan jeg købe noget for det? Jeg vil sgu ikke sælge noget af det, jeg har for det. Godt. Vi ses, du. Ja, vi ses. Hey, hvad så? Nope, han er blevet taget en anden. Så venter vi her bare, gør vi ikke? Nej, men vi kan jo køre og sætte os over, tror jeg. Det gør vi ikke. Jeg kender en god fyr. Jeg har en Deagle. Det har jeg ikke. Har du overhovedet en pistol? Nej. Fuck, man. Skal vi prøve at se, om vi kan få den her trailer med? Det synes jeg, vi skal. Skal vi prøve at finde Vincent? Nå nej, jeg gider ikke miste min pistol allerede. Hvorfor har du købt den? Aner det ikke. Hvem har du købt den af? Buller. Nå, The Buller Boy. Det er Buller Basse. Wow. Det er ham, der har taget den. Hallo? Hallo? Ja, hallo. Op og snakke med ham. Ja, men han havde travlt, min ven. Nå, okay. Det gør han. Hey, vent. Ja?
Ved I, hvor man sælger Johnson? Kan man det? Sælge hvad? Det ved jeg nemlig ikke. Nej, jeg ved ikke, om man kan sælge Johns. Ja. Det ved jeg sgu ikke. Jeg fik dem bare sådan en mand, og så jeg tror kun, man kan sælge skunk, måske. Ja, det kan godt være. Kan du ikke sælge det til borgerne? Nej, jeg har prøvet. Nå. Har du det rettede job? Ja, jeg har skiftet det hele. Okay. Så jeg skal sælge nogle biler? Købe det. Skal vi stjæle nogle biler? Så kører man lige op og giver mig de rigtige anskaber. Ja, okay. Nå, men du må have en god dag. Jo, tak lige måde. Kan du ikke indstille den der GPS? Jeg kan ikke finde så godt rundt. Du er kraftedet med... Den er også god til at dreje, den her. Ja. Det synes jeg, det er vigtigt, at en bil den kan dreje. Det er en fordel. Ja, ja, bestemt. Jeg kan ikke lide sådan nogen, som der bare kører lige ud og tilbage. Ja. Nej, jeg havde engang en fjernstyret bil, ikke? Den kunne kun dreje til højre. Det skulle man bare lige... Så det eneste, man kunne gøre, det var at køre ring. Det var ikke særlig sjovt. Det blev i hvert fald hurtigt kedeligt. Jeg skal også lige have handskerne på. Ja, det er fedt, han har så mange handsker. Man. Ja, det er ham. Det er, hvad laver du, mand? Jeg skal bare lige tjekke, om taget det var i orden. Det er det, jeg siger. Det er ham der, Lester. Nå, er det den hedder? Her, ja, det er han oppe på politiet. Det er ham, der bor her. Ja, der troede jeg lige. Prøv at se, før da jeg var heroppe i går, så gik jeg herom. Ved du hvem, der stod her ved døren? Jens? Lige ja. Det fortalte du godt. Jeg tror, han bare sådan... Han stod bare alene så oppe ved døren. Eller tjek. Ja. Prøv lige at kigge på min pjæs. Du ligner mig. Nu er jeg glad. Ja. Kan du ikke se smil? Jo, jeg kan godt se det. Det er ikke så pænt til dig. Nu er jeg trist. Ej, det er gas. Nå, men så gas. Handsker. Biltyve. Ej, det er så fedt, at han bare giver dem gratis. Kunne vi ikke bare have alle tre handsker på samme tid? Det kunne egentlig være meget fedt. Bare lægge dem ud i bilen. Vil du køre, eller hvad? Nej. Det må du gerne. Jamen, det gør jeg ikke. Det er godt, du siger, at jeg gerne må køre min egen bil. Det lige. Vi kører lige forbi garagen op i Sandy, eller Palito Bay, fordi at nu sker der sådan set det, at jeg... Ja. At hvad? Jeg har glemt min nummerplader i en anden bil. Nå, ja, men det er fint nok. Jeg har også min nummerplader i en anden bil. What? Så er bare 100.000 i den her bil liggende, som jeg ikke engang vidste, jeg havde. Ja. Det er fandme dejligt. Når sådan noget, det sker. Så de stopper dig, og de siger, at du har ikke det her køretøj. Så siger jeg, nej, det kan jeg ikke noget til. Jeg har en Scholten, eller hvad? Så jeg skal også lige køre forbi en tøjbutik. Fordi at min øresnegle falder ned. Nå, for helvede. Hallo? Nej, det går så meget benzin, det der. Det har taget lang tid, mand. Det går så meget benzin til noget. Det er jeg ligeglad med, det er din bil. Ja, det er derfor, at det er vigtigt. Bare kør livet her. Dygtig. Og så kør til højre. Ja, det ved jeg sgu da godt, mand. Shit, mand. Jeg har da selv kørt den her vej mange gange. Hvad fanden, der står en pige? Halløjser. Hvad så? Ej, tjej. Hvad så? Hej. Halløjser. Skal du bruge noget hjælp? Mig eller ham? Nej, dig. Nå, ikke rigtigt. Skal du bare stå her og se godt ud? jeg venter egentlig bare på min ven, han kommer ind i byen. Nå, okay. Ellers, jeg kender ikke rigtig sådan rigtig nogen i byen, så... Nå, okay. Nå, men så velkommen til. Eller hvad man siger. Tak. Jeg er rimelig ny, så det... Hvis du skal ned mod byen, så er det den der vej. Ja. Der sker ikke så meget. Motorvejen, eller? Ja. Okay. Der sker ikke så meget herude. Kan jeg måske få dit nummer, eller? Få mit nummer? Ja, altid. Hvad nu? Mangler min skruetrækker. Nå, for helvede. Jeg tror, jeg har to. Nå, det er godt. Så skylder du mig en. Hvem er ham der? Står der mit nummer på den? Nej. Du kan også få mit. Nej, altså kan jeg bare sige det. Hold nu kæft, Alex. Jo. Hvad er dit navn? Hvad skal han have mit? Mit navn, det er Shaik. Og det staver? S-H-I. I-K. Jeg kan lige prøve at sende dem besked. Vil du også gerne have mit? Nej, jeg vil ikke have dit, Alex. Vil du se? Ja, yes. Super. Jeg hedder Vanessa. Vanessa, okay. Du vil gerne have mit nummer, ikke også? Det er ret nemt. Har jeg stadig dit navn rigtigt? Yes. Fedt, mand. Prøv at sende mig en besked. Fik du den? Yep. Halløjsa. Hey, ja. Jamen, god, kom, Jack. Så vil vi tage ud og stjæle nogle sige hej til de andre folk her.
Du må ikke der. I lige måde. Ah, skulle vi ikke have skruetrækker? Ah, det er Glasgow. Ah, det er Glasgow. Ah. Au, for helvede. Skulle vi ikke have skruetrækker, eller hvad? Jo. Jeg er da ondt i fingrene, på grund af mit Glasgow. Jeg er siden i fingeren. Hold op med pivo. Men hold din kæft, mand. Du har ikke lige brugt ind i en lastbil, vel? Jeg giver mig nu bare den skruetrækker. Jeg har ikke en skruetrækker. Jeg kan godt se, når du står op. Jeg har ikke en skruetrækker. Jo, nej. Jo, til mig selv. Så køber vi en, kom. Jeg tror ikke, du kan købe en derhen, kan du? Jo, i... Skulle du ikke hen til en butik? Jeg tjekker lige, om der er nogen på lærer derom. Wow, wow! Ej, se, jeg siger jo, du skal... Hey, det skal du gøre det der. Det gør sgu da ondt, det der, mand. Ja, du tror ikke, du gjorde det med mig, eller hvad? Hey! Ej, for helvede, Alex. Nå, men så går der ud. Alex, kan du ikke bare fucking løbe derhen, mand? Jo, ja. Jeg er lige her ved siden af. Hvor kommer du så fra, hvis man må spørge? Så skriver jeg fra Tyrkiet, men mest fra Herning. Kom og hent mig, vi er Vincent i stedet for. Hvad? Vi tager Vincent. Nå, for helvede. Okay, jamen, jeg løber bare hen til dig, det er ikke i orden. Jo, vi skal hen og hen. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Du korter ud. Jeg skal have... I need my gun. Nå, ja, okay. Jeg tror aldrig, vi kommer i gang med noget. Det er ligesom, at det ender galt hver gang. Vi kommer til noget nyt hele tiden. Så skal vi tage en heroin, John. Så bliver det lavet om til stjæle biler. Nu er det Vincent. Vi er her, Alex. Nå. Du mangler en... jeg skal lige lade den. Lad den. Put den i bukserne. Jack, du kører. Kom, skynd dig. Yes. Hvor skal vi hen? Ej, det mener du, at du havde allerede sat en GPS? Kan du ikke lige prøve at gå ud og så sætte dig over? Jack, du havde allerede sat en GPS, og nu min GPS. Nej, ej, fuck. Er den helt væk? Ja. Shit. Hey, Michael. Hey. Skal du have Jack og Alex? Fuck, jeg til dig. Hvad så? Jamen, der var en Vincent. Nope. Virker han, ikke? Jo, men... Jeg havde GPS. Så... Fuck, nederen. Så I mister GPS'en nu? Ja. Så skal jeg bare køre rundt og kigge, hvor han er, jo. Ja. Så jeg kom, kør. Jamen, jeg kender sgu... Oi! Fedt. Er du okay? Der er lige et jokta i hovedet. Er du okay? Røg, så jeg kører nu! Ja, rolig nu, mand. Du skal blod på hele bilen, mand. Ja, du skulle da lige have kørt ned, mand, næsten. Du sagde da ikke noget med, at jeg ikke måtte have GPS. Nej, men det er sgu da klart. Det er sgu da ikke klart, mand. Du ikke er dum, du havde en GPS. Han blev kørt ned om der. Hvem? Om der løb ude på motorvejen, han blev kørt ned af en eller anden. Eller ude på vejen. What? Hvad laver du? Nej, han drejede sgu da ind foran, mand. Nej, hvad gjorde han det? Ja, han gjorde sgu det. What? Han drejede sgu da ind foran, mand. Er du okay, Alex? Ja, næsten. Prøv at sjække, hvis det er her, ikke? Og så bliver jeg altså bare glad. Gør du det? Ja, please. Hvor skulle han være henne? Ja, han er her! Hvordan ved du det? Hvor er han? Kan du se ham? Hvor? Vincent, han sagde til mig, skyd ham. Kom, han står lige her. Jack, nu er jeg glad. Fedt, mand. Jeg vil se, at du skyder ham. Okay, men så klik. Jeg kigger. Gå lige... Du skal ikke... Jeg rammer ham lige lidt her på bukserne. Ja. Ja, hvis du også kan lide det, så er det selvfølgelig din fritid. Ja, det skal du blande dig udenom. Det skal jeg. Det er din fritid. Du kører igen. Ja, ja. Og du har ikke nogen GPS, vel? Nej. Let's go, baby. Ej, jeg kan altså godt lide den her bil, det kan jeg. Den er sgu god kø i. Ja, den er dejlig. Og hvis man rammer en hjort, så kan man næsten ikke mærke det. Ej, det kommer vel an på, hvad hjorten den vejer. Jamen, er det en hjort? Hvis politiet kommer, så skyder jeg også bare dem, selvom jeg kun har et skud tilbage. Ja, ja. Du skal da bare spørge Shardy, om han kan levere nogle skud. Nej, jeg har 48. Okay. Jeg tager jo... Det er kun to med, fordi jeg tænkte ikke, der var brug for flere. Hvis jeg får en suppressor, ikke? Hvad tror du, vi får? Så bliver du en glad lille Alex. Det gør jeg nemlig. Hvad tror du, vi får? Jeg tror, vi får skærbrænder. Skal vi lade mig være så negativ? Okay, så tror jeg, vi får en MK2. Okay. Jeg tror, en sådan pistol. Hvad med den silencer?
Ja, den håber jeg også lidt på. Men hellere en tung pistol, fordi den er mere værd. Men det var sgu bare et gæt, at vi tog derud, mand. Ja. Nå, men altså, jeg kunne se, at GPS'en den vej af, da jeg kiggede. Ja, ja. Lige snart jeg satte mig ind, så gik den der nede af. Det var din GPS. Det var voldsomt vildt gæt. Afsted! Mod det uendelige univers. Univers! Jeg krydser fingre for en MK2. Krydser fingre for en tung pistol. Og oh shit, den er hård at få op der. Det ser hun også god. Ej, det ligner, der ligger noget mere end der nede i. Jeg skal det er lige... madpapir. Jeg fjerner det lige her. Ja, det er sgu ikke så lækkert. Ej, 100.000! En check, kan du køre på militærbasen? Der er en garage. Jeg skal lige af med min gun. Kan du bare gå over her? Ja, du. Jamen, jeg tænkte, det er ikke sådan noget privat noget af det. Det tror jeg, det er. Nej. Jeg tror gerne, de vil have os ind. Altså, hvis vi må bruge det andet, det er simpelthen, hvad jeg skal have. Ja, jeg prøver at se, de har den der fjernet, den der sådan, vi måtte komme ind, jo. Du må sgu da ikke køre ind her, Alex. Nej, men så kører. Vi er jo sådan set ikke inden. Det vil jeg kalde det. Ja, okay. Vi bare kører ud i højre side. Shit, se, der kommer en fucking militær. Nej, men jeg er gode venner med dem. Det er Vladimir Putin. Jeg skal ikke køre hende. Det tror jeg ikke. Nå, okay. Jeg er en pussy. En Vladimir Putin. Jeg havde engang en ven. Han hed Putin-tin. Putin-tin? Ja.